Det er, hvad jeg kalder en dejlig nat, Chopper. Det tror jeg sgu nok på, det er, farfar. Tror I jo ikke ham der sorte, han brød sig specielt om den nat, han fik i hovedet, hva'? Nej, det tror jeg vist heller ikke. Jeg siger dig, han fik en på hatten, mand. Hvad er det? Det er noget nyt, du er begyndt at bruge, er det ikke det der? Slask, mand. Bare sådan et pyroblast der. Pyroblast, mand? Shit, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden han så vil gøre, når han står der. Ja, du skulle prøve det med damerne, skulle du, mand. Du ved da godt, jeg stangede løs til en eller anden satan i sengen eller et eller andet. Jeg er blevet totalt buffet op efter den nye patch er kommet, mand. Så min armspæk så for grineren, du. Ja, men det bliver også for syg at udforske det der nye område vest for Exodar. Der er jo helt vildt mange XP'er at hente. Hold nu kæft, prøv at se de idioter, der står og duellerer derinde, mand. Jeg husker, de der fjolser, mand, de bliver aldrig mere end level 30. Nej, fortæl mig om det. Jeg husker tydeligt dengang. Men ikke en skid andet at lave, end at stå ude for Iron Forge og duellere som en eller anden nar, mand. Skal vi ikke gå ud og smoke den, mand? Vise den, hvad vi kan? Nej, farfar. Det kan vi sgu ikke, mand. Jo, helt sikkert. Vi hugger sgu om det. Hvis du vinder, så nakker vi den. Okay, sten. Yes. Igen. Kom så. Saks. Okay. Svært tager alt. Vi skal ikke ud og nakke dem. Vi dropper det helt sikkert. Ja, lad os så komme tilbage til rotten, den gamle nar. Ja, og i øvrigt, så skal han jo have halvdelen af de penge, vi tog fra Sorte Hans. Vi dræber ham bare, mand. Du skulle griner i dag, mand. Det er den vej frem til rotten. Prøv at høre, farfar, gider du ikke lige buffe mig op der? Jo, sæt dig ned. Men prøv at du laver sjov med mig med det der med rotten, ikke? Det er sgu ikke rigtigt. Lav nu bare en hest, så vi kan komme afsted. Jamen, så lad os komme derud af. Ja, mand. Lad os komme afsted. Op med dig. Hey, det er da livet, det her. Ja, det der. Rid alt, hvad din mor har lært dig. Kom on! Hey, hvad siger du om min mor? Rid hurtigt. Jeg skal vise dig et trick på det der. Nej. Hvad fanden? Chopper, hvad sker der? Hvor er han, den lille mand? Nej, der ikke sker noget. Bare der ikke sker noget. Chopper, hvad der kan? Nej. Mine øjne er helt hvide. Nej, det er ligesom i drømmen. Hvad fanden gør vi? Nej. Jeg vidste, det var ske. Nej, det er pis. Aldrig haft så sjov en dag, den her. Yes. Farfar, der er egentlig noget, jeg aldrig rigtig har fået spurgt dig om. Ja. Det der med din far der, det skulle... Ja, lad nu være. Jeg har godt sagt, at jeg ikke vil snakke om det, men okay, hvis siden du absolut vil høre det, så skred han for hele familien, da jeg var 3 år gammel. Okay, jeg husker ikke fjolset. Det må da være... Ja, så har jeg haft en anden bamsen, hed han, end min stefar, men nu gider jeg ikke snakke mere om det. Det kan sgu da ikke føles. Og det er også mærkeligt, for der er et eller andet i min mærkelige drøm, der minder mig helt vildt meget om min far. Nu er jeg fandme blevet hissig. Bare det er ikke så godt, når jeg skal snakke med rotten. Hop nu bare hesten, okay? Vi går ud, vi afleverer pengene til ham, og så er det her ud af verden, ikke? Jeg synes bare, I vil arbejde for ham, der skal få mange penge. Hvad er det, du siger, Jottes boss tager? Jeg er fandme hissig. Jottes boss tager 25%. 25? Det er onsdag, han er nede og fiske på stranden. Hallo, rotten! Hey, rotten. Så er vi tilbage. Vi har noget guld til dig. Vi har nakket Sorte Hans. Det tog fandme også sin tid, for jeg er træt af at vente på jer to. Farfar Næser, fortæl mig, hvordan det gik. Vi har været ude og... Dig? Jeg sagde, farfar Næser, fortæl mig det ikke dig, din lille munk. Ja, men vi to er altså sammen, ikke? Ja, det er altså også mig. Jeg skal også snakke til mig. Prøv at fortælle dig, vi makker. Prøv at høre. I skal ikke prøve at begynde at udfordre mig. Hey, det kan du sgu ikke være bekendt at tale. Den tid over nu, hvor man snakker sådan til os to. Nej. Efter Sorte Hans er død, så har vi to fået mere magt. Slå ham i maven for at vise, hvor stærk en dværg er. Prøv at slå mig så. Du kan slå hårdt. Giv mig en til. En til, eller hvad? Ja, giv mig en til. Men en til. Kun en til. Ja, så er det knivene.
Chap, stå tilbage. Det er min kamp, den her. Fordi du har opdaget, fordi du aldrig har været der for mig. Du har aldrig passet på os. Du har altid givet os ydmyget. Og altid givet os penge og skældt os ud hver gang. Vi kan bare se det. Chapper, hold dig væk. Hold dig væk. Jeg er træt. Jeg er træt. Jeg bliver nødt til at bruge nu. Jeg bliver nødt til at bruge det der pyro. Det er for din far. Ja. Så de nakker rotten. Det skal Strusen høre for. Vi fik Sortehans. Jeg kan ikke vente med at fortælle Strusen den her historie. Den bliver god. Der skal falde gulag til mig. Byens bedste spion. Ser alt. Ved alt. Hallo, den herre Strusen. Jeg har en vigtig nyhed til dig. Ja, tæl frem. Farfaneseren og Jabba Khan har dræbt rotten. Jeg så det selv. De to fucker. Jeg har altid sagt til rotten, at de ikke kunne stole på de to svin. Falder der så lidt guld af, måske? Ja, sådan en lille oplysning giver gerne guld. Smut med dig. Tak. De to møgpsykopater har nakket rotten. Jeg bliver sej. Men vent. Så betyder det måske, at jeg ejer deres usle røvhuller. Hvad satan? Så er det måske dem, der skal hjælpe mig med at få crack-diamanten. Jeg sender drengene og dødens engel afsted for at hente de to. Så kommer de på bedre tanker. Nu arbejder I for Strusen, forstår I det? Vil de to eventyr blive slået ihjel, eller vil de sejre i kampen om crack-diamanten?